Digital indmeldelse i Nota. Information til dig, der indmelder ordblinde. Med Notas digitale indmeldelsesportal er det nemt og hurtigt at give ordblinde elever og kursister adgang til Notas mange services. Digital indmeldelse af elever eller kursister kan ske på to måder. Du kan udfylde en digital formular sammen med ansøgeren eller dennes forældre, og de kan underskrive den med NemID med det samme. Umiddelbart derefter kan du selv underskrive. Alternativt kan du sende en tom formular via mail eller sms til eleven eller forældrene, som derpå selv udfylder den og underskriver den med NemID. Din underskrift med NemID gælder som dokumentation for, at ansøgeren er testet ordblind. Efter din godkendelse og underskrift bliver ansøgeren i de fleste tilfælde meldt ind i Nota med det samme og kan dermed frit benytte sig af Notas mange services. Kom i gang på nota.dk/medlem.